Thomas Rune, I spiller i dag mod Strøby og spiller 0-0. Hvad er din kommentar til kampen? Jamen, det er første halvleg, den spiller vi faktisk vores tid. Vi spiller kun 2,5 timer, og vi spiller en rigtig dårlig første halvleg. Og så betyder det helt andet, at skal vi jagte. Og anden halvleg er bestemt godkendt. Desværre mange af målene bare. Ja, burde I egentlig ikke vinde den her kamp, fordi I har en del store chancer? Jo, helt bestemt. På papiret er vi bør være bedre end dem, og set over kampen, der er skudstatistikken klart i vores favør. Hvis man ser på jeres resultater i foråret, så har det været lidt svindende. I har vundet 12-0, men har også tabt det i et par kampe. Ja, altså vi tager til Brøndby sidste weekend. Det kan accepteres til en tid. Det er et af de bedste hold i Danmark og en god kamp. Vores kamp til mod LFA, det er nok noget af det værste, jeg oplever som træner. Vi får 4 skader inden for 10 minutter, og må spille med 2 mand i undertal i det meste af kampen. Men vores sejre, de har været gode. Altså, vi har holdt målet rent i alle de kampe, vi spiller på hjemmebane. Så det er det positive. Målet er, at vi skal overspille 11 mands. Altså, nu vi har selvfølgelig håbet på, at vi kunne blande os som den bedste toer, så vi kunne komme til SM. Men det løb er kørt nu, så målet er helt klart at spille 11 mands. Vi vil gerne være i top 5 i Danmark, og vi nærmer os hastigt. Altså, for et år siden var vi måske ikke engang i nærheden af top 50, men top 10, det er ikke at afvise nu. Jo, men min assistenttræner og Marsen, vi har lige forlænget aftalen med et år, så vi har et år til. Og her i jeres afdeling, der, som jeg har forstået op til sæsonstart, har jeg haft en del alternative træningsmetoder. Kan du fortælle lidt om det? Ja, men vi har brugt opstarten på at spænde. Primært den grund, at vi har haft en grusbane, der har været knap så god i år. Vi har været ude i Fitness Extra, hvor alle drengene har været til spænding. Og det har indtaget, ud af det var et rigtig godt socialt input, har der også givet formmæssigt en del. Så det var en god måde at lave alternativ træning.